Hej og velkommen til video. I dag så vil jeg spille Brain Test og se om jeres hjerne er faktisk bedre. Skriv lige i kommentarfeltet, hvad I synes om det her. Så, lad os begynde. Det er selvfølgelig matematik. Okay, nu må I lige huske, hvis I gerne vil prøve at se, om I kan blive bedre end mig. 1, 49, 80, 5, 7, 11, 0. Nej, 11, nej, 101. Bro. Shit. Nå. Bro. Okay, nu tror jeg den. Nej, fejl. Ja. Og så når jeg ikke engang kigge, bro. Wow. Vi skal nå Danmarks klimamål. Ikke bare i Reklame. 2030, men også længere ude i fremtiden. Ja. Skal vi simpelthen bruge flere hænder. Derfor er der... Ja, jeg fortjener også klapperier. Stone. Det er jo nok på engelsk. Not. 1, fordi der er en ting. Jeps. Jeg tror, det bliver den her video, eller hvad? Vi har en daily, der kan vi tage en video bliver slut. Okay, du må ikke stoppe. Burde ikke være svært. Altså, det var det. Tak for at I gad at så med. Så det vi lige ved sådan en reklame.